9 hold, 9 spillere, kun én vinder. Velkommen til lodtrækningen til FIFA. There can be only one. 3 grupper med 3 i hver. Nummer 1 går videre, samt den bedste toer. Alle dyster om æren og trofæet. Vi kommer til at se mange stjerner i øjnene. Bentner, Eriksen, Akker. Alle de store nationer er repræsenteret med hold fra Spanien, Frankrig, England, Tyskland og Italien. Og med de ord vil jeg begynde lodtrækningen. I gruppe A Tottenham, Benjamin True. Atletico Madrid, Rasmus Gam. Og sidste hold, gruppe A. Napoli, Uffe. Gruppe B. Arsenal, Jeppe Borg. Bordeaux, Henrik Skygge. Og sidste gruppe, hold i gruppe B. Juventus, Peter Kaspersen. Sidste gruppe, gruppe C. Liverpool, Simon Hassager. Dortmund, Søren Jessen. Og sidste hold, Manchester United, Simon Falkenberg. Hvem har mandsmod? Hvem har hjertet på rette sted? Hvem tager chancer? Spille til, spille fra, spille op. Det er op til jer nu. Vi ses til FIFA. There can be only one.